Hej folkens. I den her film, der skal det handle om dem der. Det er den største danske døgnflue. Den hedder majfluen, og det fiskeri er fuldstændig fantastisk. Så kig med. Det her fiskeri, som bliver kaldt Danica-fiskeriet eller majfluefiskeriet, er et på mange måder et unikt fiskeri. Fordi det er sådan en, hvad skal man sige, i en periode, hvor sådan sommeren sådan, altså ikke for alvor begyndt, men det er sådan slutningen af, hvad skal man sige, slutningen af foråret. Tak Stefan, der var sgu lige en der. Og det som gør det her så specielt, det her fiskeri, det er, at de her majfluer, eller Ephemera danica, er så stor, så selv åens aller største bækørreder, som ellers kan være ret svære at få i tale på tørflue, fordi de tit og ofte spiser små stallinger eller andre bækkereder eller skaller eller noget i den stil, fordi der er mere mad i end i en eller anden lille bitte insekt, der sidder på overfladen. Det glemmer de helt store bækkereder helt, fordi der er så meget mad i dem her, som der er. Og det betyder, at i majfluesæsonen, der har man den helt store chance for at ramme den der meget store, flotte trofæfisk på tørflue, som man ellers normalt ikke har. Det kan være et utroligt intenst fiskeri, og typisk så starter det her fiskeri fra sådan noget, jamen den sidste uge i maj måske, og så et par uger eller 3 frem. Nu fløj den. Det må den gerne. Landede den der i stedet for. Det her fiskeri er kendetegnet ved at være sådan relativt intenst, fordi der er mange, der gerne vil det, og det er en kort periode, så hvis man gerne vil dyrke det her, så vil jeg foreslå, at man sådan ligesom tager sig tid til det, og så bruger noget tid på at komme ud til åen og fiske det. Så det tørfluefiskeri her er jo fantastisk, fordi det er et helt andet tempo, og et helt andet gear end alt muligt andet fiskeri. Jeg ligger lidt her og slapper af og hygger mig og sådan nogle ting, og det er sådan set rigtig fint, fordi det kan man godt gøre. De perioder, som er bedst, det er typisk, hvad skal man sige, starten af majfluesæsonen, altså det tidlige, hvor der ikke er alt for mange insekter, fordi når det her er på sit højeste, så kan der simpelthen være så mange insekter ude på vandet, at din French partridge, eller hvad du nu måtte fiske med, den simpelthen drukner i mængden og kommer til at se kunstig og ikke så god ud. Og samtidig så kan der også være et element af, at de nærmest har spist så mange, at jeg ved ikke, om man kan sige, at de er blevet mætte. Men det tror jeg faktisk måske godt lidt, man kan. Så den første periode er faktisk tit den bedste. Og så er der selvfølgelig en sådan periode, hvor det er virkelig intens med de her klækninger. Og der kan man selvfølgelig stadig sagtens fange nogle fisk og sådan noget, men det bliver sværere og sværere efterhånden, som den her sæson den fortsætter. Ligesom til alt andet fiskeri, så findes der selvfølgelig ufatteligt meget forskelligt grej til det her majfluefiskeri. Det man kan sige som udgangspunkt er, at det typisk er noget, der foregår med sådan en klasse 4 eller klasse 5 stang. En klasse 5 kan faktisk godt nogle gange være en udmærket idé, fordi de her majfluer er relativt store insekter, så en 5 er lidt nemmere. Jeg har taget 2 sæt med her, som jeg lige vil vise, som kunne være 2 rigtig gode bud på det. Det er også 2 sæt, som er sådan ret forskellige i pris. Det ene her er sådan et TFO med TFO's nye Blue Ribbon stang, som er en stang, som er en lille smule roligere i aktionen end LK Legacy. Det er en stang, som er designet specifikt til sådan noget ørredfiskeri her i strømvand, altså til noget tørflue og noget nymfefiskeri. Det er en mega lækker stang, som ikke er så voldsomt dyr, koster lige forbi et par tusind kroner. Og det er sådan set, hvad skal man sige, rigtig fint, særligt til prisen af det her virkelig fedt. Det andet sæt, jeg har taget med, på den har jeg sat et liquid hjul i størrelse, jeg tror det her er en størrelse 2, eller også er det hedder ikke størrelse 2 mere, det hedder 3 plus minus, tror jeg. Og det passer perfekt til sådan en, det her det er en 8,5 fods 4, som er sådan, hvad skal man sige, den lækreste rendyrkede tørfluestang i forhold til det her. Det vil også være en fed stang at fiske noget put and take med og sådan noget, til det lette put and take fiskeri. Alt i alt sådan en ret sådan helstøbt stang her. Og på den har jeg så en VF-line. Den der sidder på her er en Scientific Anglers Art, som jeg synes er en rigtig lækker line til omkring sådan noget 600-700 kroner. Så får man en fremragende tørflueline. Kaster perfekt og perfekt til forholdene. Sådan et sæt som det her kan man få for
for under 3500, så er man kørende, så har man et perfekt sæt til det her. Det andet sæt, jeg har, er det, som er, hvad skal man sige, det sæt, jeg har valgt, skal være det, jeg fisker tørflue med. Det er en Sage Trout LL, også i 8,5 fods 4. Jeg kan godt lide 8,5 fods 4 stænger til tørfluefiskeriet. Og på den har jeg sat den mindste størrelse forhjul. Det er klart, det her er et sæt, som er i noget anden prisklasse end det her, men det her er virkelig, virkelig, virkelig lækkert. Den her Sage Trout LL er noget af det lækreste, jeg nogensinde har gået og fisket med til det her præsentationsfiskeri. Den er utrolig sådan lækker og smækker, skulle jeg til at sige. Præsenterer fantastisk og kaster som en drøm. Meget, meget nemt at have med sig at gøre. Og så et lille lækkert hjul, som passer perfekt til den her. På den her har jeg så valgt at sætte Rios nye Elite-serie i den, der hedder Rio Gold, som er sådan en line, der er måske en lille smule forskellig fra sådan en helt klassisk tørflue-line, for den er en lille smule tungere, men det gør, at jeg vender de her store danikaer lidt bedre, og jeg også ville kunne kaste en lille vådflue eller en nymfe for den sags skyld uden problemer, og den kan sagtens præsentere også. Det er en relativt dyr VF-line, koster 1099, fordi den er, hvad skal man sige, med den bedste coating Rio nogensinde har lavet. Og jeg må sige, indtil videre er jeg imponeret af den line her. Den kaster altså virkelig, virkelig godt, men det skulle den sgu også gerne til den pris. Så alt andet lige, det her er mit sæt, som er det, jeg fisker med. Det er jo noget dyrere end det her, men det her er virkelig, virkelig fremragende. Det, som er fælles for de her sæt, det er forfanget. Jeg kører med et 9-fods monofil Chemco forfang, og efter det har jeg sat en spids af fluocarbon også fra Chemco. Det her forfang slutter i omkring 0,20, og så binder jeg en 0,16 spids i, og det fungerer fremragende, og det er sådan, jeg gør det til det meste af det her fiskeri. Derudover så er der selvfølgelig også nogle andre dimser og dingenoter, som er rare at have med, når man er på tørfluefiskeri. Jeg er blevet meget, meget glad for den her nye Fish Pond vest, som jeg synes simpelthen er noget af det lækreste, jeg nogensinde har oplevet inden for fiskeveste. Der er alle de rigtige detaljer, og det hele er bare spidse. Virkelig, virkelig, virkelig lækkert. Så har jeg monteret noget tørflue, noget silikone fedt her i sådan en luneholder, som sidder i min vest her. Så har jeg selvfølgelig min lineklipper. Så har jeg min piang i en eller anden udstøbning til hvis man nu tilfældigt, fordi de her danika-kroge, jeg bruger, de her majflue-kroge, jeg bruger, faktisk er født med en modhage, så kan jeg lige klemme den ned inden, og så kan jeg nemt få fat og få krogen ud af fisken. Og den sidste ting, som er vigtigt, det er at have et ordentligt net. Der findes selvfølgelig en hel masse forskellige net, men jeg synes sådan noget som det her lækkert, og det som er det mest centrale, det er at få sig et net, som er knudeløst først og fremmest, og allerhelst med et gumminetpose. Fordi en gumminetpose er det, som er allermest skånsomt over for fiskene. Og de her fisk er jo nogen, som vi rigtig gerne vil fiske på igen næste år. Så derfor er alt det tørfluefiskeri og alt det bækkerede fiskeri, jeg bedriver, er udelukkende catch and release. Jeg vil rigtig gerne passe på de her fisk. En bækkeret på en halv meter er faktisk en meget, meget gammel fisk, og desværre lidt et særsyn i Danmark efterhånden. Skarvene har været hårde ved dem, men det, at vi fisker på dem, og en gang imellem også bliver taget en fisk med hjem, betyder selvfølgelig meget, fordi de vokser så langsomt, som de gør, sådan nogle bækkerede her. De vokser meget, meget, meget langsommere, end havørrederne gør, fordi de svømmer rundt ude på kysten, hvor der er bunker af rejer og sild og sådan nogle ting. Og det bliver man stor tyk af meget, meget hurtigt. Hvis man er en bækkerede i sådan et vandløb som det her, så skal man altså stå og spise bitte små nymfer, og der skal saftsus mange nymfer til at blive stor og stærk i forhold til at spise 3 sild på en eftermiddag. Så bækkerederne er gamle. Bækkerederne er fisk, som hvis man passer godt på dem, så kan man faktisk have dem i mange år på sit vand. Så sørg for at passe på dem derude og få et ordentligt net, som passer til lejligheden. Særligt gerne med gummi. Og et net er alfa og omega, fordi så har man bare styr på fisken, når man skal lande den. Og hvis man gerne lige vil have taget et enkelt lille billede eller et eller andet, så kan man have styr på den indtil den skal afsted. Derudover så har jeg selvfølgelig nogle forfangsspidser med, som jeg sagde før, og de ligger og et ekstra forfang. Men udover det er der sådan set ikke så mange andre delikter. Det er ikke et fiskeri, der kræver sådan vanvittigt meget udstyr. Jeg har 2 ruller tippet, så har jeg 2 ekstra forfang med. Så har jeg selvfølgelig min flueboks, men den snakker vi om lidt senere. Og så har jeg mine polbriller. Og et par gode polbriller er, som jeg altid siger, en fremragende investering, fordi dem kan du bruge både her, du kan bruge dem på kysten, og du kan bruge dem til alting. Og et par gode polbriller
er måske noget af det, jeg anser for at være det mest centrale overhovedet i mit fiskeri. For det gør bare, at man ser så mange flere ting, man ellers ikke ser. Og det der med at se fiskene, det er altså fedt. Så et par forskellige setups. Rio Gold Elite, en fed line, men også en dyr line. Vil man have noget, som er fremragende og rigtig godt, som ikke er helt så dyrt, så Scientific Anglers Arden er også et virkelig godt bud. Eller Scientific Anglers Trouten i Mastery eller i Amplitude Smooth-serierne er virkelig gode bud også. Et par forfang, og så selvfølgelig en flueboks fuld af fluer, så er man klar. Hvad har du her? Jeg har en lille stalling, og de er simpelthen så fine. Nu tager vi lige nettet her. Normalt ville jeg bare have sat stangtoppen ned i munden på den, og så lige prikket den fri. Vi skal selvfølgelig med modhageløse kroge. Men jeg vil godt lige vise jer den her, fordi de her stallinger håber vi meget kommer tilbage. De har haft det utroligt hårdt med skarv de senere år. Så den her, den skal der passes rigtig godt på. Skal vi lige tænke ned den her. Det er sådan en smuk lille en her. Fluen er allerede prikket fri, det er fint. Så får vi lige den væk. Men prøv at se, hvor flot sådan en lille fyr her den er. Det er egentlig, altså... Ups, det var godt, den var ned i nettet, der lader vi bare den ligge. Men altså, det er virkelig en frisk, flot lille fyr her. Som selvfølgelig kommer ud igen her med det samme, og den er helt frisk. Så nogle døgnfluer som Ephemera danica majfluen jo er en, en art af. Der er mange, der har sådan den idé om, og har hørt sådan nogle historier om, at den lever et døgn, og det er derfor, den hedder en døgnflue. Det er ikke helt den fulde og sande historie. Den fulde og sande historie er, at sådan en døgnflue, den har en ret lang levetid, hvor den ligesom har en hel masse forskellige stadier. Det første stadie, som er klart det længste, det er det, hvor den er ude i åen, ned under overfladen på bunden, eller på planter, vegetation og sådan nogle forskellige ting, hvor den er nymfe. Og for danicaen specifikt, der er den cyklus, altså hvor den vokser fra et æg eller en larve, og så op til et insekt, der er klar til at klække, sådan et eller 2 år den cyklus. Derfra, der er det så, at den bliver interessant for os tørfluefiskere. Fordi i det øjeblik, den svømmer fra bunden og op for at klække og ligger i overfladefilmen, der er det jo så, vi kan se fisken spise den. Og der er ligesom 3 forskellige stadier der, som er 3 forskellige stadier, som fisken spiser, som vi kan imitere. Det første er når den ligger og kæmper for at komme ud af sin nymfehud. Og ligger som det, man kalder en emerger. En emerger betyder jo bare noget, der bryder frem af noget. Og det er sådan noget som den her. Det er en fin måde at imitere det på, med lidt hjortehår og lidt hvad det hedder, CDC. Og det er der en fin video til inde på kanalen her, som viser, hvordan du binder den. Det næste stadie, det er sådan, at den er brudt ud. Den er altså god, den fisk, den hedder Stefan. Den fanger senere. Fokus. Ja, det er svært. Det næste stadie er det, man kalder done-stadiet. Og det er det stadie, hvor den har brudt gennem sin nymfehud, og så står på overfladen for at få tørret sine vinger. Og der er den sådan ret skrøbelig, og der står den med vingerne oprejst for at tørre dem, og det er det, man kalder done-stadiet. Og det imiterer man rigtig godt med en French partridge. Hvis man kun skal binde en flue, så skal man binde French partridge, fordi den er sådan lidt, den kan nogle gange også godt gå for at være en emerger og sådan nogle ting. Men French partridge er virkelig en rigtig god majflue, all-round imitation, og den bedste majflue, jeg kender. Man kan sagtens lave alle mulige endnu federe imitationer med skum og med extended body og sådan nogle ting. Problemet med dem er bare, at de kroger ikke ret godt, fordi de her extended body, de bliver meget store, meget hurtigt, og skummet bliver klodset og sådan nogle ting. Så den her French partridge, det er altså i min verden måden at gøre det på. Den er... Det er ikke nemt at holde fokus på den, når vi sidder og kigger på store fisk, der står hernede. Den står lige sådan et sted, hvor den store ørred skal stå. Ja, Stefan, den er ikke så regelmæssigt, vi nok kan få den på film. Når det så er sket, og den har fået tørret sine vinger, så blafrer den lige så fint op og sætter sig
et træ eller noget i den stil. Hvis forholdene er til det, så flager den op fra overfladen, og så finder den sig en mage, og så parer den sig. Og når den har parret sig og fået befrugtet æggene, så flyver hunnerne ud over vandet, ned og lægger æg. Og så dør de. Og spreder vingerne ud til siden. Og det kan tage en dag, og det er rigtigt nok, at den som vingeinsekt nogle gange kun lever et døgn, fordi efter den har lagt æggene, så dør den. Men nogle gange, hvis forholdene ikke er til det, den klækket en dag, hvor forholdene om aftenen ikke er til det, så kan den leve op til 14 dage. Det er sådan, at de her insekter, de har ikke noget tarmsystem. De er helt fyldt med sæd og æg. Fordi alt tarmsystem har de ikke brug for i hvad skal man sige, i den vingede insektfase. Derfor har de en helt naturlig livscyklus, som ikke er så voldsomt lang, fordi de indtager ikke føde, og derfor dør de over tid. Og så når de dør derude på overfladen, så er det det, vi kalder spinderstadiet. Og der ligger de simpelthen ude på overfladen og er døde, efter de har lagt æggene. Og der er det meget, meget nemt for fiskene at spise dem her, fordi de er døde. Så der kan man nogle gange opleve det, særligt helt sent om aftenen, at der simpelthen står nogle fisk, og også nogle rigtig store fisk, bare lige under overfladen, nogle bækker lige under overfladen, og så bare hapser. Den her livscyklus, sådan som det, jeg har beskrevet den her, det er sådan, den er for alle døgnfluer. Så det gælder også for rodanierne. Det gælder også for Heptagenia fuscogrisia og for Heptagenia sulforia og alle de andre forskellige døgnfluer, vi har herhjemme. Så de her 3 stadier er stadier, man kan imitere alle de forskellige døgnfluer, som findes ved det vandløb, man nu fisker. Fordi det er desværre ikke sådan, at der er majfluer, altså danikaer, i alle danske vandløb. Der er nogle forskellige steder, hvor de findes, og de steder, hvor de findes, der spiser fiskene dem. Men de steder, hvor de ikke findes, der er der tit og ofte nogle andre klækninger. Sådan noget som Betis rodani er det allermest udbredte insekt herhjemme, og det kan man have noget fantastisk fiskeri på. Det samme med Heptagenia sulforia for eksempel. Så de her forskellige 4 stadier, nymfe, emerger, don og spinner, det er noget alle majfluer eller alle døgnfluer gennemgår. Nu er der faktisk sket lige præcis det, vi håbede på. Vi har gået et stykke her langs åen og kigget og sådan nogle ting, og set et par meget små fiskeringe og sådan noget, men der er begyndt at komme flere og flere insekter i luften. Og hernede, lige hernede bag det her træ, eller et stykke hernede bag det her træ, der står der en rigtig fin fiskeringer. Det er faktisk lige præcis den, jeg har drømt om hele vinteren om at fange. Så nu må vi se, om nerverne holder, eller om jeg ryster for meget i forhold til det her. Fordi allerede nu kan man faktisk godt begynde at ryste en lille smule. For den er fin, den fisk der. Og den vil jeg virkelig gerne fange. Så nu lister jeg mig derhen af, så må vi se. Det er vigtigt det der med ikke at komme sådan for tæt på. Og jeg vil helst ikke for tæt på i forhold til at skræmme den her fra start af, fordi der er sgu meget på spil her. Jeg vil virkelig gerne fange den fisk der. Det er jo så den første sådan rigtige i den her majfluesæson, og det er godt nok en fin fisk. Det er længe siden, jeg har været så tæt på noget fiskeri som det her. Det var helt... der er simpelthen ikke meget, der er smukkere end det der. Så ligger fluen rigtigt, og så den der... Og så sidder den der bare. Så skal man lige huske det der God Save the Queen, inden man giver tilslag. Kan jeg stå hernede? Det kan jeg godt. Kan man godt stå over? Hvad? Ja, lige her kan jeg godt.
Ja, tak. Kæft, det var fedt det der. Hvor var det fedt det der. Høj, det var fedt det der. Det er vigtigt at have et ordentligt net til sådan noget her, så man kan få passet ordentligt på de her fisk, så de er der igen år efter år, ikke også? Nu skal vi bare have den her skudt afsted lige om lidt. Det er godt nok en flot fisk, sådan en, ja, hvad er den? 7, 48, 49 måske. Meget, meget, meget smuk fisk. Det kan noget af det her tørfluefiskeri. Yeah, man! Yeah! Nå, så er det ikke min tur mere. Det var French partridge. Lige sådan som det skal være. Og som det plejer at være, når man får en stor fisk, så går ribben op. Men det går nok. Den skal nok fiske godt alligevel. Den virker, den flue her. Det er den bedste majflueimitation nogensinde. Det var godt. Den er god, den der ring. Ja, det er den. Desværre så mister vi snart lyset, så vi laver lige en outro nu her. Det kan godt være, at vi fanger en fisk mere, men det har været et par gode dage i det her majfluesæson. Vi har fået en del lidt mindre fisk, og så en enkelt af de der sådan rigtig, rigtig gode. Desværre er det her fiskeri ikke så voldsomt, som det har været. Der er ikke helt så mange stallinger, og der er længere og længere mellem de store bækker. Og så at fange en fisk, sådan som den jeg fik der, det er fantastisk og en kæmpe stor oplevelse. Så når majfluerne de klikker igen næste år, det glæder jeg mig allerede til, fordi det her er absolut ved at være sidste udkald. Det er bare et eller andet lille buskrotte eller et eller andet, der roder rundt derovre, Stefan. En tiger. Jeg tror, det er en tiger. Det har jeg hørt, man skal passe på, hvis man hører lusken ind i busken. Ej. Nå. Men i hvert fald, tusind tak, fordi du kiggede med. Som altid, ja, hvis ikke du har abonneret på kanalen, så vil det betyde meget, hvis du vil gøre det. Og ellers så kig forbi Nordic Anglers, hvis du mangler noget som helst fluebinding eller fiskegrej. Vi har rigtig meget efterhånden. Tak for nu, Knæk og Bræk. Skal vi fange den? Ja, det skal jeg. Det er verdens bedste tørflue. Også verdens bedste. Super puppen. Ja. Fint. Så må du gerne grine. Okay. Så en rigtig fin stilling eller bækker derovre. Jeg ringer helt lidt op ad land. Jeg skal fiske med bier. Nej, det er jo bare fordi, det er sådan en flue fra meget, meget, meget gamle dage, som jeg ikke har lavet i 20 år. Men den er lavet af balsatræ, og den flyder evigt, og jeg har kun 3 tilbage. Det er den, jeg gerne vil have, John. Jeg vil have den der. Det gør jeg ikke på. Jamen, det er den, der er den gode. Er det dig eller mig, det er vigtigt, der fanger fisk? Du har lagt Hey, stop med det der, Stefan.